det er jo en verden, hvor man har for rigtig mange ting til fælles. Altså, det ligger jo næsten i ordet uniform. Og det er jo ikke sådan, at det på den måde udsletter dig selv som individ. I virkeligheden så er en militær enhed fungerer jo netop i kraft af, at hver mand har sin opgave. Og det, der er det fantastiske ved militær enhed, men sådan tror jeg, man kan betragte mange organisationer, det er, at man kan bringe mange forskellige mennesker sammen med vidt forskellige specialer, og så få deres uddannelse til at passe sammen på en måde, så de i virkeligheden passer sammen som tandhjul, og få det her maskineri til at fungere. Det er også sådan, vores uddannelse er bygget op. Altså, vi starter i virkeligheden med nogle helt basale, grundlæggende ting. Nogle militære færdigheder, blandt andet den grundlæggende fysiske træning, som skal være i orden. Og så bygger man nogle specialer på, afhængig af, hvad den individuelle soldat han egentlig kan. Altså ham, der er måske god til at løfte tunge ting, og ham, der er måske god til at ramme på store afstande. Og ham, der han er i virkeligheden en lille leder i... og har lidt lederpotentiale. Og sådan ved at identificere dem, og ved virkelig det der tætte nærvær, man har mellem forsat og undergiven i forsvaret, i det der lange, intense uddannelsesforløb, man har, så lærer man de her soldater rigtig godt at kende. Så kan man udpege dem til lige akkurat den helt rigtige funktion. Og når man så er færdig med deres funktionsuddannelse, så lægger man i virkeligheden laget ovenpå, så begynder man at samarbejde i enheden. Og det er den måde og den filosofi, at få tingene til at virke på, det giver dig en rigtig god indsigt. Så forsvaret er, kan man sige, ikke kun som organisation uhyre interessant, men den er også interessant, fordi du får lov at arbejde med mennesker, og du får lov at gøre det med mange forskellige mennesker, og du får lov at lave en meget, meget tæt supervision, og der er enormt stor frihed under ansvar. Der er ikke nogen, der kommer og fortæller mig, når jeg kører på arbejde her senere, hvad det ene er, jeg skal lave i dag. Det finder jeg sådan set selv ud af. Jeg har en opgave. Den ved jeg. Den stikker min forsatte myndighed ud til mig en gang om året, og giver mig et budget. Og så fortæller de i virkeligheden, hvad er det for en hensigt, som min chef han har. Men han kommer ikke fortælle mig, hvordan jeg skal gøre. Det skal jeg selv finde ud af. Og det er nogle enormt vide arbejdsvilkår, som jeg trives rigtig godt med. Det er også et stort ansvar, og det trives jeg også rigtig godt med. Og det er fuldstændig den samme filosofi, jeg bruger over for mine undergivende enheder, at de får at vide, I har den der opgave meget klart formuleret. I har de her ressourcer. Og det her, det er den måde, jeg overordnet set ønsker, opgaven skal løses på. Hvordan I gør det, det tror jeg på, det er voksne nok selv til at finde ud af. Og den filosofi, den gennemsyrer hele vores måde at lede på, både i driften, men også i de skarpe opgaver i forsvaret. Og det er, kan man sige, det tiltaler mig utrolig meget. For jeg tror også på, at man... Hvis man får frihed under ansvar, så vokser man også med den frihed. Det er at vise mennesker tillid. Og det er jo det stik modsatte af, hvad mange i virkeligheden har af fordomme omkring forsvaret, fordi de tror, det er sådan en kæft tredje retning. Og det er meget, du skal, og du skal, og nu skal du i øvrigt børste tænder. Og du skal også huske at barbere dig, inden du møder på arbejde om morgenen, og du skal stille 5 minutter før, fordi man kommer bare ikke for sent. Men det er jo bare nogle grundlæggende værdier, som i virkeligheden viser respekt for de andre på arbejdspladsen, og som viser respekt for dem, der nu i virkeligheden har indkaldt til et møde, at man ikke kommer for sent, og ikke dermed spilder alle de andres tid, som sidder og venter på, at man kommer. Så det er bare spillereglerne, der er sådan. Og de spilleregler, de er jo sat op, fordi de bidrager jo til, at den militære enhed er en velsmurt maskine, når den så bliver indsat i en kampsituation i Helmand, nede i Green Zone. Fordi der kan det ikke nytte, at man ikke kan stole på, at markeren han løser sin opgave. Der skal man sådan set vide, at han løser den, uden nødvendigvis at kigge på ham. Tingene skal bare fungere. Og det er, må man sige, alt hvad vi foretager os. Og det kan man først se, når man i virkeligheden sådan får det lidt ind under huden og vokser lidt i graderne. Lige fra den dag, soldaten i virkeligheden møder, til den dag, han måtte stå, hvad enten det er så for en grad, han havner der i en kampsituation, et eller andet sted ude i verden, så har det et formål. Altså, det er sådan set forholdsvis godt gennemtænkt, men man har også brugt mange, mange hundrede år, ikke kun i den danske her, men i forsvaret i det hele taget, på at raffinere et system, der i virkeligheden gør, at man kan udsætte unge mennesker får så ekstreme situationer, så at de virkelig skal kæmpe for deres eget liv, og så stadigvæk kan gøre det, og vi kan stadigvæk sende, ja, vi kan både selv tage det ned, og vi kan sende repræsentanter for offentligheden og for journalister og andre derned, og så kan de stadigvæk have en samtale med nogle i øvrigt fornuftige unge soldater, der er ganske afklaret med, hvad de foretager sig, og synes og oplever,
at de gør en forskel. Til trods for, at de sætter deres liv på spil 5.000 km væk fra, hvor deres familie bor. Jeg har altid betegnet forholdet mellem journalister og officerer, som værende sådan et helt naturligt modsætningsforhold, fordi begge klaner er fuldstændig overbeviste om, at de kan ikke tage fejl. Og så er der jo ligesom lagt op til en eller anden form for en konflikt. Det selvfølgelig trives der, men altså, der trives lige så mange fordomme om journalister i min verden, som der sikkert trives fordomme omkring forsvaret i journalisternes verden, eller i hvilken som helst anden form for verden. Det handler jo i virkeligheden om, at man skal passe på ikke at dømme, uden at virkeligheden have, kan man sige, tilstrækkeligt meget virkelighed til at basere den der dom på. Så man skal ikke være alt for fordomsfuld. Det er nok svært at komme af med, og jeg synes heller ikke, det gør noget. Jeg synes faktisk, det er en lille smule sjovt, at man betragter os lidt udefra på en bestemt måde. Så kan vi tage en eller anden rolle på os, men til gengæld ved jeg også af erfaring, at lige så snart man kommer tæt på os, lige så snart man fører en lidt længere samtale, lidt dybere samtale, så åbner man også for en indsigt, som overrasker mange. Og det er i virkeligheden den tilgang, som jeg synes er værdifuld. Ja, for man kan sige, at det folk ser, det er jo måske netop det, du på et tidspunkt omtalte som spillereglerne. Ja. Altså, ret ind og gør sådan og sådan, lær lige de her ting, ja. Fordi så ved vi alle sammen, hvor hinanden er. Ja. Det er det, folk ser, men det, du jo egentlig gennem hele samtalen har vist, det er jo, at det påvirker bare nogle ting på nogle niveauer, der netop hedder en identitet og et fællesskab, ja. Som skaber en eller anden rød tråd gennem det hele. Og en stor loyalitetsfølelse og en eller anden glæde ved at være en del af noget større. Ja. Men altså det er, jeg tror det er faktisk, at det der netop er værdien i forsvaret, og der er sikkert andre virksomheder, der har det på samme måde, det er med al den individualisme, som trives i dag, og det er også karakteriserer mange af de unge, der kommer ind i forsvaret, der får de netop nu oplevelsen af at blive en del af noget større. Og i virkeligheden får oplevelsen af, at man kan sådan set godt være afhængig af andre, uden at det i sig selv er noget negativt. Og man kan godt realisere sig selv sammen med andre. Og der er stadigvæk plads til at være individuel, selvom man er en del af et større maskineri. Jeg synes, det er utroligt værdifuldt, og det gælder i mange af livets forhold. Og det er så uanset, om man bliver ved med at være soldat, eller om man går ud i en anden sammenhæng. Fordi hvis du skal på en eller anden ungdomsuddannelse sidenhen, eller en videregående uddannelse, eller du skal ud på en anden arbejdsplads, men så handler det jo også om menneskelige relationer. Der er jo i virkeligheden ikke, når det kommer til stykket, ret mange sammenhæng i livet, hvor du sådan set er nok i dig selv. Så derfor det der individualisme, det er jo sådan set meget godt, men det er også noget fis. Ikke? Fordi grundlæggende, så kommer du jo ikke særlig langt med bare at gå rundt og dyrke dig selv. Så gør du det i hvert fald altid på bekostning af nogle andre. Og hvis der er noget, vi ikke hylder særlig meget hos os, så er det lige akkurat det. Fordi selvom vi har det her konkurrencesystem, selvom vi har den her udvælgelse gennem en lang karriere, jamen så er vi jo stadigvæk, også selv når vi er chefer, en del af en enhed. Og uden den, jamen så fungerer vi jo heller ikke som chefer. Så vi er jo lige så afhængige af den enhed, som vi er chef for, som enheden er afhængig af, at chefen han kan finde ud af at gøre sit kram, som han nu skal. Så det er meget godt med lidt individualisme og en lille smule sans for konkurrence. Det synes jeg bestemt ikke skader. Men det helt grundlæggende, det er sådan set den der menneskelige relation.